Hej og rigtig hjertelig velkommen til Blomsterdier. Jeg har fundet en lille smule af de materialer, jeg bruger lige nu, fordi jeg er i gang med at lave et tema med fester. Og det, jeg synes, der er ret vigtigt, når man skal forberede sig til en fest, det er selvfølgelig, hvad er det for en farve, man gerne vil bruge? Hvad er det for en farve, den der holder festen, den der er konfirmanden, eller hvem det er? Hvad er det for en farve, man godt kan lide? Og jeg har simpelthen prøvet at få nogle alternativer til. Der skal selvfølgelig blomster på bordene. Det er, jeg elsker blomster, og det skal der på. Men blomster kan man jo godt krydre på en lidt anderledes måde. Og specielt med farverne. Men jeg har simpelthen gjort det, at jeg har været på udkig, og jeg har fundet nogle sjove materialer, som man kan mixe blomsterne med. Der er kasser, papkasser, der er stickers, der er sugerør, forskellige farver, servietter, blade, og så krydrer man det med blomster. Og alt sammen har jeg kogt sammen i min nye e-bog, som du kan finde på min hjemmeside. Jeg vil bare sige rigtig god fornøjelse, og jeg håber, jeg kan inspirere dig.